Innenraum! Was sag er denn? Jeg ved ikke, om der er noget med Titan. Er der noget, hvor man kan... Det er næsten mere træls, fordi jeg kan ikke flugte. Er det fint, det der, eller hvad? Det er fint. Ja. Ja, jeg filmer lige himlen. Det er ellers fungeret fint hele dagen. Ja. Ja, det er godt prøve. Med dæk. Hej. Et. Fordi vi kunne blive ved med at komme. Ja. Fordi vi havde det nakket os foran, vi kunne ikke spawne længere. Men bare ikke fatte. Hele holdet er en helt tredje person. Vi er væk. Vi er et helt hold nede lige nu. De bliver taget ind i containerne. Det er gået, det er bare gået. Vi gad ikke mere så. Der gik 10 mand ud eller sådan. Jamen, de gik med et rødt i hånden.